er okay, bro. Nå, men skal vi ikke gå ned og kigge igen? Du fik Jo, det ikke gør vi rigtig sgu. kigget, jo. Penge! Alle mennesker her. Nå, vent. Bro. Prøv at se, herfra. Og her. Jeg er lille igen. Det er nu værd, de fede araber. Jeg tror, at vise ham noget. Hvor laver du? Ej, gutter. Her er reloader. Fuck, der var skud i! Bro! Jeg kan godt selv reload. Jeg kan godt selv. Jeg er en stor dreng. Kom her, det er rigtigt. Au! Du skulle ikke være skyder. De er så stille nedad, og så... Hey guys, I'm under the map! Jeg er meget ked af det. Et yndlingssko. I'm under the map. I'm under the map. Åh! Nej, overhovedet ikke. Jeg tager det ikke out the Åh, map! det er koral. Ja, koral skyd selv. Det er koral. Okay, vi skal lige bombardiro-bombaklat. Hallo, prøv lige. Er der nogen, der vil teste eller skyde den her? Hænder! Marcel! Trolalelo, trolala. Han blev lige pludselig lille. Skulle da ikke bare teste? Undskyld, min finger den slippede. Vi ligner Scooby-Doo shit. Bombardiro, krokodil. Skibidi. Bombardiro, krokodil. Okay, bro, vi har valgt. Ja, det har vi faktisk. Jeg har fattet sådan et ord som hvad hedder det? Guys, how to go off the map? How to go off the map? Nej, vi gider fandme ikke at gå ud. Nej! Nej! Bro bliver til kongen af den frø! Eller er det ikke sådan, eller? Okay. Bombardiro. Prøv lige at holde kæft, ikke? Trolalel, troll. Nå, ham eller mig? Ikke dig. Jeg kan godt holde min tid. Det må du ikke sjov. Kan du lige komme med shotgun? Shotgun. Nej, for satan. Ej, okay. Shotgun skulle jeg sviner til. Guys, I just found a secret egg. Nice. Oh my god. Can I please have this? No. Nej, okay. Du er sådan en fed idiot. Guys, I just found the secret egg. I just found the secret egg. Kill yourself, Kan du tælle ham i det? Du bliver bare lille. Kom her, Marcel. Nu skal vi snakke om din opførsel. Må jeg være med? Du skal også kæmpe. Må jeg være med? Jamen, jeg ved ikke rigtig, hvad vi leger. Jeg tror, vi leger autister. Wow. Er det en god leg? Jeg ved det ikke. Ved du hvad? Bang! Hallo, er der ikke en, der har unlocket de lyserøde broccoli, eller hvad fanden? Må jeg fire dem? Må jeg ikke fire dem? Jeg har det faktisk. Okay. Må jeg ikke fire dem? 2, 3. Hallo! Jeg måler med 4. Værsgo.
Hallo! Nej, Ja, hallo! Der er nogen her. 1, 2. Okay, skal jeg lige give dig nogle flere? Det er faktisk ret synd for dig. Værsgo. 1. Nå, er det synd for mig. Prøv Du får at også give lidt- mig en direkte i hånden. Nå, så er det en direkte i hånden. Ja, her, prøv at give mig. Pas på, han har autisme, fordi jeg... Begge mine hænder. Det har jeg. Hey! Hvorfor vil du Jeg har dræbe lidt mig? autisme i begge mine hænder. Jeg kan ikke sådan Du må rigtig gerne bare få give noget dig. der. Du må gerne få det her. Undskyld ham. Op på mig. Jeg vil kunne lave min mamba. Fisk til mig. Til dig. Fisk til mig. Nå, okay, han døde. Ja, jeg tror, du døde. Penge! Hvor tager det så lang tid for mig at vise? Hvad? Hvad? Det er alle penge fra så meget Hvorfor shotgun. tager det så lang tid om at fucking respawn for dig? Nå, det er fordi, jeg skulle lige gøre noget. Jeg skulle lige... Hallo, så du kan bare lige stoppe, hvornår du respawner, hvad? Ja. Det kan jeg, det er fordi... Okay, Mikkel og Bofe, jeg kommer tilbage, jeg skal lige smide skrald ud, og så kommer jeg. Skyd dig selv. Okay? Okay. Okay, Jeg kan godt skyde. okay. Alle Er det parter ikke muligt at coming skyde sig i selv, dag. Frederik? Carol. Hej hej.